Det var godt set, at hun er med på 18. Hun er altså god til lige at... That was pretty good. That was pretty good. Så vi tog mere hende med knæben. Så vi er ret vilde med. Så der er sådan en rigtig god. Der er nogen, der er rigtig gode til at gå forrest. Just need to pass on. Yeah. That was pretty good. Prøv lige at høre, alle middelfartfolk, kom lige ned lynhurtigt. Eller også bare lad den sige det på en anden måde. Alle dem, der kan forstå, hvad jeg siger, kom lige herover. Anna og Sara, I kan også forstå det. Kom. Vi har lige... Hvad med ham med Tolstrup? Kommer han ikke i dag? Han gad ikke. Hvorfor når så træne? Det var jeg til at se, at vi venter. Hele lejen er på godt. Så lige kig her. Herovre på planen, der er vi lige ved at være her lige om lidt. Det vil sige, at halvdelen af englænderne, de ryger med mig herinde, og så snakker jeg med dem i en landting. Cirka plus minus, hvordan jeg har det og sådan ting, ikke? Og så når jeg har fortalt dem, hvordan jeg har det, så bytter vi. Så får de andre ved, hvordan jeg har det. Eller også er det sådan lidt med mental træning, tror jeg. Så det gør vi. Vi kan også lige det er noget med jeres familie. Det skal bare sidde almindeligt. Det er ikke noget problem. Hvad? Vi træner bare 3 timer. Ja. De træner bare 3 timer. I skal lave det samme program. Caroline, hun har lavet et program til jer med nogle... Det er en masse småspil, så det er ikke en stor teknisk træning. Det er bare en masse småspil, der skal fungere. Og først så spiller I med, ja, igen, de ældste eller virkningstagende. Fordi det er lidt op på 19. Og sjovt nok, så bytter jeg